transportminister Thomas Danielsen besøgte fredag ADP Fredericiahavn. Her hørte transportministeren om udviklingen og fremtidsønskerne for ADP. Vi er besøg af en engageret transportminister, der er rundt i landet og lytte til de ting, der vedrører hans ministerområde. Så vi har lige haft en god kop kaffe med Thomas Danielsen, der i dag er i Fredericia. Jamen, det er jo nogle af de potentialer, der er i omkring ADP som selskab. Herunder for eksempel sådan noget som, vi vil gerne lave solceller på tagene ude i Tavle Dryport. Og det kan der være udfordringer i, fordi der står i havneloven, at det er bølgeenergi eller vindenergi. Der står ikke noget om solenergi, så sådan nogle små ting har vi brug for, der bliver ændret. Og vi lytter, eller det er tydeligt, at ministeret der kommer og lytter, og så afleverer vi vores budskaber. Det her skulle jo gerne i 26. Skulle alle de her flader her gerne se ud som den her, fordi det, så er der solceller på. Det er certificerede bygninger. Vi overholder EU's taksonomi. Det er jo hele PFA-tankegangen. Den gennemsyrer vi hele koncernen nu. Så du får nogle byggerier, der løfter det generelle niveau for de danske byggerier, inklusive de her EU-taksonomier. Der går vi forrest. Og hvad er de kunder, der er der, når du siger, at det er bestsellers bygning, det der? Altså, er det vores bygning? De leger sig ind derude, så? Ja, vi bygger bygningerne, så leger de sig ind. Og det kan være lange aftaler, det kan også være mellemstore aftaler, eller mellemlange aftaler, det kan også være korte aftaler. Jeg synes, han virker enormt lydhør og nysgerrig interesseret i det, der vedrører hans ministerområde. Så det var en rigtig god oplevelse. Tallene, det går heldigvis den rigtige vej. Og hos os, ikke fordi det ikke er andre steder, men for os er det vigtigt, at når vi investerer i infrastruktur, vi investerer langsigtet, så er det også vigtigt, at der kommer nogle penge tilbage. Både til vores ejere, men også til virksomheden. Og der kan du jo sådan set se, at fra 2018 og så til når 2023 er gået, så er vi mere end fordoblet virksomheden. Og indtjeningen følger også med. Jamen altså, ADP er en rimelig udvikling, og det kommer også til at fortsætte. Og hvis vi får held af, at nogle af de ting, han har hørt i dag, at de bliver endnu bedre, jamen så kommer det bare til at gå endnu bedre for Fredericiahavn. Hvor mange medarbejdere er der på havnen så, som I har? Jamen, vi beskæftiger kun 75 medarbejdere selv. Ja. Og vi laver jo de her beskæftigelsesanalyser hvert andet år. Og der ligger vi, jeg tror, vi startede for halvandet år siden på omkring 8.000. Mm-hmm. Og den ligger vel omkring 9.500 nu, stigende til omkring 11.500 i 2030. Mm. Den laver vi hvert andet år. Men du skal også tænke på, at når man arbejder med sådan noget som det her, så ligger vi også at investere 1 milliard om året i Fredericia trekantsområdet. Ja. Så hvis du kigger på vores spend, vores capex, hvis du kigger på bidraget, hvis det sådan lige var det regionale BNP, så er vi da absolut den største virksomhed. Lige så vel som Esbjerg vil være det på den anden side derovre. Men hvor mange medarbejdere er der så på havnen? Jamen altså her på Fredericia Havn, der er der omkring 350 medarbejdere. Og der er jo endnu flere herude. Ja. Og det er så Mærsk, og hvem der er der så, der kommer med? Jamen her på havnen kunne det jo være, det er jo terminalarbejdere, ja. Havnearbejdere, chauffører, trukfører og den slags. Mm. Herude er det jo alt fra folk, der går ind på lageret og plukker, til folk, der sidder inde på kontoret og arbejder som funktionær, til og alt derimellem. For eksempel sådan en bygning som den her, det kan du ikke se, men en bygning som den her, der kan sidde 300 kontorfolk i den bygning her. Kontorerne, de ligger jo inde i bygningen. Der er 3.500 kvadratmeter kontor i sådan en bygning der. Havneloven siger, og det vi jo som selskab her underlagt havneloven. Og havneloven siger, at man må bruge vindenergi og bølgeenergi i forbindelse med investeringer i havneselskaber. Men ikke solenergi. Det vi jo beder om, det er, at den lovgivning bliver, man kan sige på en måde, teknologineutral. At vedvarende energi er jo god vedvarende energi, og det giver altså rigtig god mening på de kæmpe tagflader ude i Tavlov, at vi får trukket solenergien ud af det. Det er jo kæmpe flader, og vi snakker megawatt-muligheder, så det er jo bare om at komme i gang. Vi har givet minister med, men han har fået de her helt konkrete budskaber, og så gør vi også gerne det, at vi lige sådan giver et notat med, så de har lidt mere mulighed for at dykke ned i det. Og jeg oplever en meget engageret og nysgerrig minister. Jeg forventer jo ikke, at han kan løse alt i morgen, men jeg håber da bare, at han har fået noget med hjem og tænker, at der er noget, der giver mening at gå i gang med.